Det her, det er det mest gale projekt, jeg længe har set, for jeg er sådan... Eller Kren, du står der, så må hun ikke rulle ind, ja. Det er sjovt. Videre, videre, videre. Stop, Vinnie. Videre. Rul! Ej, det er sjovt. Der er fra træet, der er dernede. Jeg har næsten lige taget en tur. Sisse. Hvad? Jeg har lige taget en tur dernede, og det var uden sovepose. Kunne I se? Sisse. Det var uden sovepose, det der. Hernede. Den her gang, den skal bare Konklusionen på den her tur, det er, at forældre bør ikke undre sig over, hvorfor soveposer ikke holder ret længe. Og hvorfor FDF har visse fejlfunktioner i hjernen, når de bliver gamle. Var det en god tur, Camilla? Jeg må se. så jeg bare lige rundt sådan.